Okay, er du klar? Okay, det er en historie, jeg fik at vide af min farmor. Nej, det var faktisk min oldemor. Det er sådan en mexikansk uhyggelig sang, eller uhyggelig ting. Okay? Det der sker, ikke? Det er, at sådan, min far, eller min oldemor, ikke? Hun sådan boede i Mexico, ikke? Jo. Så hun havde en mand, ikke? Som så er sådan en oldefar, ikke? Okay, det der sker, det er sådan, min oldefar, han tog tit ud og drak, ikke? I weekend eller sådan noget alene med sine venner og sådan noget, ikke? Og så blev han sådan voldelig drunk og sådan noget, ikke? Og så var der sådan en aften, ikke? Hvor han sådan min oldemor, hun havde sådan rendt rundt, sådan, eller hun havde ventet sådan op, hun havde ventet på ham at komme hjem, fordi han kom altid sådan hjem tidligt eller sådan noget, ikke? Og så den nat kom han bare ikke hjem, og så sådan op om morgenen, sådan ved 8 tiden eller sådan noget om morgenen, så kom han gående hjem, og han var sådan helt gennemblødt, og sådan, så kom han bare gående hjem, ikke? Men det man så også har gjort før, det var, at hun var gået ned på politistationen og sådan noget, ikke? Fordi tit så var han blevet sådan arresteret for at være sådan halvt drunk og sådan noget. Og det var han så ikke den her, så fortalte han sådan, ikke? Altså han havde hørt sådan en dame, der sådan sagde hans navn og sådan noget, ikke? Og så var det sådan blevet ført ud i skoven og sådan noget. Og så var det sådan her uhyggeligt, ikke? Der er sådan en pige, der sådan græder og sådan noget, ikke? Og så kan jeg bare huske, at han kom ud i den der skov, så kan han ikke huske den mere, så kan jeg bare huske, at han kom hjem. Og det siges, at det er sådan en dame, ikke? Der slår små børn ihjel. Fordi at, hun bor rundt om søen. Det er der, hvor han er våd, ikke? Hun bor rundt om søen, fordi at det er sådan en historie fra gamle dage. Fra den gang, spanjolerne og sådan noget kom til Mexico, sådan noget, ikke? Så hende her, hun var sådan... Hun var spanioler, ikke? Og så boede hun i Mexico, og så var han sgu hans mand ud i krig. Og så blev hun sådan sindssyg, ikke? Men hun havde 2 børn. Dem slog hun sig ihjel. Og så blev hun sindssyg, og så slog hun sig selv ihjel. Og hun boede ude ved søen. Og så ude ved søen har hun været der lige siden af dem. Og det er hende, min oldefar, han fandt.